Mike, vi fikk endelig vår første seier, og sola har kommet til Trondheim, og da det deilig å trene igjen her. Da det deilig å trene. Da får man skikkelig energi og, godt humør og litt sånn god følelse tilbake når man går på trening. Så må vi spørre, hvor ofte scorer du på hodet? Jeg har tun med, det var min anden scoring i karrieren, altså til i alle træninger med dig. Fordi jeg scorede en tidligere år til træning, og det her var nummer to, og ellers tror jeg aldrig, at jeg har haft hovedet på en bold, som gik i mål i en spilsekvens der. Aldrig i din karriere? Nej, tror jeg ikke. Det lidt specielt. Ja, det specielt. Jeg er ikke den store hovedspiller, men det er fint at øve lidt på det, og se om jeg kan få lagt det på mit spil, ligesom at komme ind og få nogle hovedafslutninger. Ja. Vi må se lidt tilbage, Mike. Hvor dejlig var det at endelig få den her sejren i Molde, og måten du gjorde det på? Nej, det er selv sagt, det var dejligt også, fordi at vi fik bekræftet lidt det, som vi havde godt tænkt der. At vi egentlig var, at vi ikke har været så dårlige, som mange ville have gjort det til. Det var små ting, som skulle rettes. Vores træninger har set gode ud. Og føler også, at vi har selvtillid, altså. Så det var fint at få en sådan kamp og ligesom at få knust målet. Altså det var dejligt at endelig komme i gang med en 3 point. Og da, men som Kåre siger, det betyder veldig lidt, hvis vi ikke klarer at gjenskabe det nu på mandag mod Glimt. Ja, helt sikkert. Altså, det bliver akkurat, det skal være akkurat samme indstilling, uanset om du møder Molde på Lærkendal eller Glimt op på deroppe. Altså, så det er de samme ting, vi skal finde frem. Men jeg synes egentlig, at også i de forrige kampe inden Molde, at energien har været på plads. Vi har løbet vores meter, vi har forsøgt ligesom, men vi har glemt lidt at spille med hovedet. Det gjorde vi mod Molde, og det tror jeg, vi skal fokusere på oppe i Bodø også.